Vi modtog organer fra gris fikseret i formalin. Vi startede først med at udvælge hjerte og lever som de organer, som vi ville lave en histologisk undersøgelse af. Dernæst gik vi i gang med at udskære vævstykker i passende små stykker fra vores udvalgte organer. De små stykker puttede vi så ned i kassetter, og da vi var færdige med udskæringen, så lagde vi vores kassetter ned i en metalkurv, som blev sænket ned i en formalinopløsning. Her blev de natten over. Formalinopløsningen bruges til at fiksere vævet. Formalinen trænger ind i vævet og reagerer med aminogrupperne i proteinerne, hvorved der bliver dannet tværbror i og mellem proteinmolekylerne. Sådan at strukturen i vævet bliver stabiliseret, samtidig med at vævets egen enzymaktivitet, som f.eks. vækst af mikroorganismer, bliver forhindret. Når vi har fikseret vores væv, som har været i paraffin i 24 timer, skal vi gå videre til næste trin, og det omfatter dehydrering og afklæring før en støbning til paraffin. Her er det vigtigt at bruge etanol i 70%, og kan drænke ind i vævet på samme tid, diffunderer vandet ud af cellerne. Så vi bruger 96% etanol, hvor vi sætter vævet i 15 minutter, så etanol kan drænke igennem vævet og cellerne, og denne høje koncentration bruges til at fjerne mere vand. Derefter bruger vi 99% etanol 2 gange i 15 minutter, og det bruges til at sikre, at næsten alt vand fjernes fra vævet. Den sidste trin er klaring eller gennemsigtigt. Her bruger vi hestesjuice, og den er upolært opløsningsmiddel, og vi bruger den fordi at etanol er ikke blandbart med paraffin. Derfor bruger vi hestesjuice, som er både blandbart med etanol og paraffin, og den bruges i 30 minutter, så den kan trænge ind i vævet. Efter klaring skal vævet infiltreres i varm paraffin. Her vi varmer det paraffin i varmeskabet ved 65 grader i 30 minutter. Formålet er at indlejre vævet i et understøttende medium, der senere kan skæres i tynde snit. Ved indstopning står alle kapslerne klar på varmblad i dispenseren, så paraffin i væv smelter. Til at starte med, så tør jeg en kapsel med levervæv ind i, og tager låget af og smider det væk. Bagefter tør jeg et metalform og fylder det med paraffin, og så ved hjælp af en pincet tager jeg væv og lægger det ind i paraffin. Det der metalform med paraffin og væv flyttes til den kolde område, mens jeg trykker væv samtidig mod bunden med pincetten. Og så når paraffin er stoknet, lægger jeg kapslen ovenpå og fylder det med paraffin. For at vurdere celle- og vævskomponenter ved mikroskopi efter den histologiske farvning, så skal vi have lavet nogle meget tynde snit af vores paraffinindstøbte vævstykker. Det gør vi ved at skære på en mikrotom. Vi monterer vores indstøbte væv på vævsfremføren, hvorefter vi grovtrimmer vævet ved at sætte snitstykkelsen på 10-20 mikrometer. Vi fortsætter med grovtrimning indtil at hele vævsoverfladen er repræsenteret i snittene. Når det er det, skiftes til en mindre snitstykkelse, ca. 2-3 mikrometer, for så at fintrimme vævet. Når vi vurderer, at der ikke er små rifter i overfladen, så begynder vi at lave nogle pæne ensartede snit. Vi bruger penslen til at guide snittet. Når vi har et snit, vi er tilfredse med, løfter vi det over i det kolde vandbad ved hjælp af penslen og pincetten. I det kolde vandbad kan vi rette eventuelle folder ud i snittene. Når de er rettet ud, så flyttes vævet over i det varme vandbad. Det gør vi ved hjælp af et objektglas.
I det varme vandbad ligger snittene indtil at alle små folder er helt glatte ud. Og når de er det, så tages snittene op på det tilhørende objektglas og lægges på kanten for at fæstne snittet til glasset. For at afparfumenere vores vævsnit placerede vi dem i et varmeskab ved 60-65 grader i 30 minutter. Efter afparfumeneringen blev vævsnittene placeret i 2 kar med HistoChoice i 5 minutter per kar. For at rehydrere vores vævsnit blev det nedsænket i faldende koncentrationer af etanol. 3 kar med 99% etanol i 1 minut per kar, og derefter i 2 kar med 96% etanol i 1 minut per kar. Til sidst blev vores vævsnit nedsænket i et kar med 70% etanol i 1 minut, hvorefter at vævsnittene blev skyllet med rindende vand i ca. 4 minutter. Til farvning så starter vi med at placere objektglasserne i Meyers hematoxylin i 5 minutter. Meyers hematoxylin er en basisk farvestof, der binder til syrekomponenter, som for eksempel nukleinsyre i cellekernen. Efter 5 minutter er gået, så skylles objektglasserne i rindende vand i 5 minutter for at fjerne overskydende hematoxylin. Herefter placeres objektglasserne i iosinopløsning i 5 minutter. Hvor iosin er et sort farvestof, der binder til basiske komponenter i cellen, som for eksempel cytoplasma og ekstracellulære matrixproteiner. Efter 5 minutter så skylles objektglasserne med vand for at fjerne overskydende iosin. Efter farvning laver vi dehydrering. Dehydrering udføres typisk ved at føre objektglasserne gennem en række etanolopløsning med stigende koncentrationer. Vi starter med at dyppe objektglasserne 2 gange i 96% etanol, og så flyttes de til 96% etanol i 30 sekunder. Bagefter dypper vi objektglasserne 5 gange i 99% etanol, og så flyttes de til 99% etanol i 30 sekunder. Og til sidst sættes de i 99% etanol i maks 2 minutter, til vi er klar til montering. Sidst bruger vi YreKit til montering af vævsnittet og påfører et dækglas ovenpå for at beskytte det og gøre det muligt at observere under mikroskopet. Efter montering placeres objektglasserne med dækglas på en plan overflade og får lov til at hædre i varmeskab ved 60 grader. Vævsnittene er nu klar til at blive mikroskoperet. Her vi kan se lipuli lever en væv, og den er seksekante struktur, som indeholder hepatocyter og en central vene, men vi kan ikke se den her, eller vi kan ikke differentiere cellerne og glysonske træder og centralvenen, fordi vævet er tykt. Næste billede beskrivelse. Dette billede viser et snit af hjertets væv, hvor fedtvæv er til stede øverst, og muskelvæv myokardium er synligt nederst. Observationer. Fedtvæv fremstår som stort tomme af adipositer, fordi fedt opløses under farvningsprocessen og efterlader tomme rum. Myokardiet er tæt pakket med et tværstribede muskelfiber, hvilket indikerer tilstedeværelsen af hjertemuskelceller. Andet billede beskrivelse. Dette billede viser et snit af hjertemuskulatur med tætte, parallelle og organiserede fiber.
Observationer. Hjertemuskelfiber er aflange og viser situationer, hvilket er typisk for hjertemuskelvæv. Vævet mellem fibrene og er farvet pink. Tredje billeder beskrivelse ligesom de andet billeder viser dette billeder organiserede hjertemuskelfiber i en bær arrangement. Observationer, situationer og forgreningen af muskelfiber er tydelig. Denne organisation er afgørende for den sammentrækning af hjertemusklen. Fjerde billeder beskrivelse. Dette billeder inkluderer både fedtvæv og hjertemuskulatur med synlig blodkar. Observationer. Fedtvævet ses øverst, og det er rum, der tyder på tilstedeværelsen af blodkar. Hjertemuskulaturen nedunder viser tværstribede fiber og noget bindevæv.